Scientific thinking. Ja, ved du hvad? Den må du sgu længere ud på landet med i den her omgang. Ved du hvad? Det kan jeg faktisk godt forstå, du siger. Men det er den her video, der vil jeg gøre det klart for dig rigtig hurtigt, hvordan Scientific thinking kan hjælpe din beslutningsproces, og hvordan den påvirker den, uden at du selv ved det. Og det vil jeg gøre igennem et lynhurtigt eksperiment, som du kan downloade under den her video. Det første du skal gøre, er at tage et stykke papir her, hvor cirklen skal være på venstre side, hvor du samtidig skal dække dit venstre øje og fokusere på cirklen. Og mens du gør det, skal du langsomt rykke den frem og tilbage. Og på et eller andet tidspunkt vil du lægge mærke til, at krydset det forsvinder. Og bare lige for at illustrere det hurtigt, skulle det gerne ende med nogenlunde at se sådan her ud. Det der sker her, det er, at når du holder dig for øjet, så vil dit andet øje på et eller andet tidspunkt opleve en blanding af, hvor lys og billede rammer hinanden, uden at jeg skal gøre mig til ekspert på det, og jeg vil heller ikke dykke ned i det i den her. Men det gør i hvert fald, at du oplever, at der er en blind vinkel. Men den blinde vinkel, den oplever du jo ikke til hverdag. Lad os lige prøve igen. Det næste vil være at tage noget, der ligner her det samme. Der er et cirkel, og der er et kryds. Denne gang er der bare en streg igennem. Og eksperimentet foregår på akkurat samme måde igen. Og vi holder os for øjet og tager det længere og længere væk. Og på et eller andet tidspunkt vil krydset forsvinde igen. Men det der også sker den her gang, det er, at stregen stadigvæk er der. Mit spørgsmål til dig, og grunden til, at Scientific thinking er relevant for dig, det er, hvordan kan krydset være væk, hvis du stadigvæk kan se stregen? Den information findes ikke i virkeligheden. Den information er noget, som din hjerne bilder dig ind. Tak fordi du så med.